fedt i chips. Der tog vi først 10 gram knuste chips. Knust i sådan en morter her. Og de 10 gram chips overførte vi til et bæreglas og tilsatte 50 ml pentan afmålt i sådan et måleglas her. Derefter blev der rørt godt rundt, og det fik lov at stå et øjeblik, før vi filtrerede chipsmassen fra ved hjælp af en tragt med en lille smule glasuld, for at undgå, at der kom faste chipsdele med ned i blandingen her. Pentanen her er en alkan, består altså udelukkende af C og H, og det er meget upolært, minder stort set om benzin, og fedtstof i chipsene er også upolært, og da upolært pentan og upolært fedt meget nemt opløser hinanden, så bruger vi altså pentanen her til at hente fedtet ud af chipsene, ekstrahere fedtet, som man siger. Så i gennemløbet skulle vi nu gerne have fedt fra chipsene, og så den pentan, der er til overs. For at slippe af med pentanen, så sætter vi blandingen her på et vandbad, som er ca. 100 grader. Så i og med, at pentan er upolært, så har det også et meget lavt kogepunkt. Altså pentanmolekylerne, de klistrer ikke særlig godt til hinanden, fordi de ikke har nogen små plusser og små minuser. Så de holder ikke særlig godt sammen, de her pentanmolekyler. De klistrer ikke så godt til hinanden. Og dermed fordamper de også meget nemt. Så allerede under 100 grader, der begynder pentanen her at fordampe. Så pentanen den damper af. Derfor skal forsøget foregå i stinkskab. Men fedtet, som har et kogepunkt på omkring 300 grader, ja, det ligger tilbage nede i bunden som en tyk, gul, klistret masse. Du skal huske, at når pentanen koger, så er det altså ikke fordi pentanmolekylerne går i stykker. De består, men det er de svage tiltrækninger imellem pentanmolekylerne, som bliver brudt, når stoffet koger. Til sidst så vejer vi fedtet, der er tilbage i glasset, og kan på den måde finde ud af, hvor meget fedt er der per 100 gram chips i posen.